Og så kommer selvfølgelig den der creeper. Men den springer hele mit hus i luften. Nej! Mit træslot er færdigt. Og så springer det i luften. Mit træhus. Ja, men jeg havde bygget sådan. Jeg fatter sgu ikke. Hvordan kan en spawn der? Der er torches over det hele, mand. Hvordan kan en spawn der? Der er torches over det hele, mand. Hvordan kan en spawn der? Der er torches over det hele, mand. Hvordan kan en spawn der? Der er torches over det hele, mand.